Martin Laursen med ind i feltet. Kommer Helvig op. Og der! Dennis Rommedal, hovedstød fra Thomas Helvig, som har haft et par fremragende afleveringer som indledning på matchen her. Og nu er han hovedmanden, kan vi godt sige. Bagscoringen, 12 minutter og en chatbillede. Laursen ind og trækker to mand til sig. Der kommer Helvig ganske fri. Stolpe, Rommedal, 1-0. Indlevet hjørnespark. Hvis man er islænge, så må man selvfølgelig skuffe over opdækningen. Men som dansker kan vi være godt tilfreds, at det er ikke andet, de fortjener. Og det er ikke nogen overraskelse, som danskerne har startet. Alle spillerne, folk snakker om nerver før kamp, og hvor svært det vil blive. Ja, der er noget bredt i det. Og mangler lidt fløje. Der kommer en der, målscoreren. Og helt over af pausen. Og det er Ebbe Sand. 2-0. Det gør det, Gravesen. Det er fandme voldsomt det deroppe. Prøv at se i kamp med islandske forsvarsspiller Gunnarsson. Ebbe Sands landskampmål nummer 15. Danmark på 2-0. Danmark på vej. Ja, man snakker altid om at komme på fløjen og komme bag om modspillerne i fodbold. Og det har vi set her i aften, hvor vigtigt det er. Først er det Rommedal, som er glemmerne dybt indlæg. Fanget af Grausen. Det er flot. Det er klasse. Thomas Graversen. Hans første landskampmål. Og det er et stempel sat af Thomas Graversen. Denne fandelige voldskighed. Og så kommer han ind og laver sådan noget elegant noget til sidst. Ja, han lovede det også, ikke? Buller bassen. Og når man er, som han er, så skal man også levere ind imellem. Og det gør han altså også. Og det er også derfor, han får lov til at sige alle de ting og være på den måde, han er. Men han leverer. Okay, en kæmpe fejl af den islandske forsvarsspiller. Men alligevel, der er det et stykke arbejde at gøre. Og det gør han flot. Han venter på målmanden. Wup, venstre ben. 3-0. Også et godt udtryk. Det er hans. Grausen. Godt smelt. Ej, var det godt. Thomas Grausen. Det kan godt være, han har en stor mund, og en stor fight, og et stort engagement, men han er altså også stor klasse. Man kan se det, så snart han sparker, så er man klar over, hvor den er på vej hen. Se lige der. Wood. Der er ikke noget at gøre. Og går den rent i luften. Thomas Graversen. Hans 18. landskamp. Første halvleg. Det er der ikke længere. Nu alle de danske spillere er, hvor de danske spillere kan se det. For der er ikke det helt overraskende længere. Der kommer en der. Og hvad med den? Ebbe Sand igen. Og lige som man siger det, så kommer det igen. Skabt af Helvig, som har spillet, synes jeg, en stor kamp. Ebbe Sands andet mål. Men Jon Dahl spiller en stor rolle med hans hovedstødsaflevering ind til Helvig. Og igen Helvig, der kommer i ryggen på en af de tre midterforsvarer. Det, de har gjort, det er, de stoppede vores offensive kantspillere. Martin Jørgensen og Mikkelsen. Og så kom en af baksene. Men det er en glimrende aflevering for Jon Dahl. Hostes aflevering til Helvig. Og resten, det var en formalitet. Det virker ligesom kun i går, hvor man tænkte, hvad sker der, når Michael holder op? En Jes Høgh. Michael og Brian, hvad sker der så? Det beviser jeg her nu. Martin til Mads, og så kommer der passen. Jan Mikkelsen.
sætcifren er 6-0. Jan Michaelsens første landskampmål. Opspil mellem brødrene Jørgensen. Afleveringen fra Mads. Og Jan Michaelsen sætter punktum for en herlig fodboldaften. Igen godt opspil, tålmodigt opspil. Det var det, tanken var med afleveringen på tværs ind i målfeltet. Men den kom over til Jan Michaelsen, og så er den kamp forbi. Og det er den.